Rasmus Klump er en ven. Han er en fyr, som vi kan lide. Og med ham leger vi. Og med ham kan man aldrig vide, hvad der vil ske med os ude i hans sjove verden. Så tag hellere ud med os og følg hans liv og færden. Kom nu med, vær nu med, helt derude, hvor verden ender. Kom med os jorden rundt, sammen med vores bedste venner. Du vil sikkert møde en masse dyr, og hvis en masse dyr, vil du se en historie. Så tag med Klump ud på eventyr. Det smager virkelig godt. Du laver god mad, mor. Kom, venner. Lad os gå ud og lege. Skynd jer. Følg efter mig om kap ned ad bakken. Okay. Ja, venner. Så vand han igen, når I ser vores bukser. Hvad siger mor, når hun ser mine snavsede bukser? Rasmus, hvad har du nu lavet? Åh, mor, vil du ikke nok være så rar at vaske mine bukser? Måske også mine bukser. Hvor er de beskidte? Du skal ikke være ked af det. Vi laver en vaskemaskine til dig, forstår du. Så behøver du slet ikke at vaske. Det lyder godt. Helt fint. Vores vaskemaskine er færdig. Ja, supert. Rasmus, du er genial. Lad os nu se, om den dur. Lad os prøve med kaptajnens bukser først. Så han kan komme ud af tynden. Bingo. Vi må altså købe noget sæbe. Goddag. Ja, jeg skulle gerne have noget vaskepulver. Det her sæbe må være nok til kaptajnens bukser. Start lige motoren. Okay, så kører vi. Nej. Se alle de bobler. Tror du, de er rene nu? Altså, Skæg, dine bukser er rene. Det er som om, han går i søvne. Det blæser op. Ved du hvad? Han må altså hjælpe os med at vaske. God idé. Se! Et nyt vaskeri! Og de ønsker? Jeg vil gerne have vasket denne bluse. Jeg kommer og henter den senere. Den maskine er helt fin. Ja, den gør arbejdet for os. Er den færdig? Jo da. Pingo, stands maskinen, gider du? Nej, vi har et problem. Den er krøbet, ødelagt. Vi er alle sammen kede af det, fru, men så skal de ikke betale noget. Jeg håber, de kan bruge den alligevel. Hvad skal jeg stille op med den? Nu kan min mand ikke passe den. Jeg kan passe den, mor. Hurra! Jeg har altid elsket den trøje. Herligt. Der kommer mange for at se Rasmus Klumps maskine. Se den fine gren der. Alle tiders fiskestang. God idé. Nu skal jeg ud og fiske.